Heldigvis har han ikke fundet på det endnu. Men det recorder du? Ben, kan du høre mig nu? Nej, det kan du ikke. Nå. Recorder du? Har du mikrofonen på? Det er når du tager mikrofonen på, så kan jeg ikke høre dig. Okay. Godt ned! Ned! Altså, jeg spiser din indside. Gem dig. Jeg dræber ham der bolling. Cha! To! Pil! Hello? Oh. And that... Hello? Kan du høre mig, Vivo? Kan du høre mig? Jeg bruger ikke min telefon, jeg bruger min computer til at tale. Det virker! Ja! Vigo, bare lige hurtigt tage mikrofonen på. Vigo. Vi skal dræbe ham. Ikke gå. Vi skal finde et sted, han kan ligge. Vigo, prøv lige gøre noget. Prøv. Hurtigt, tag mikrofonen lige hurtigt, og så tag den af. Og det du skal sige er... Ah! Du skal... Prøv lige tage mikrofonen på og sige... Ah! Så tag den af igen. Nu glæder jeg mig til at se den her video record. Jeg er Springtrap, jeg har lyst til at dræbe dig. Og jeg vil lave dig om til body. Hey yo. Ja! Mama.
I live in my mamacita. Tukuliyo pa. Yashu pizza. Bushka. Bushka. Kamu yang distelleriyor. Ya. Come here. No. Ya Victory. Arbitro Vigo. Ella. Vigo pali. Vigo bilaga en nankama Vigo. Bilaga nankama. No, han kommer ikke. Jeg skal hjem. Ja, jeg lægger ham til. Ej, vi kunne have fedt at gøre noget godt herinde. Det er han bare. Han er badass. Prøv at se, den åbner lidt. Sådan der. Lad os ødelægge tv'et. Pow! Ah, Migo, hop på den, hop på den. Hop. Og Vigo kan have. Vigo prøv at se. Vigo prøv at se. Vigo prøv at se det her, Vigo. Vigo prøv at se det her. Boom, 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 boom. Nej, Vigo. Vi skal gemme bodyen. Hvorfor? Vigo bare lige så til. Hvis du ikke stopper, så gør jeg endnu mere med det her tv. Jeg har ikke noget tv. Fuck. Viggo, vi er døde, Viggo. Bare lige, den er ude af den her. Det var ligesom dig, der fik den.
Chắc nu mà gam mới có kem hầm. Chắc mình bố là cái du. Mình bố hắn bảo là cái du và thua xuống. Hắn hơi Lego lại. Migo palis na sale, Migo. Migo balik siya na bainitan na freezer. Saka po sila yun. I come no Migo. Jeg har en jern. Migo pa rin. Stop, Migo! Stop med at blive ved med tingene! Vi skal jo gemme den. Så sig undskyld. Gå tilbage. Migo, hvad vil jeg gøre der, Migo? Da. Nej. Migo, du var derinde og gravede, så gik jeg dig en gave. Brother? Kom lige udenfor, når jeg siger, at du skal komme ud. Nu må du gerne komme ud. Tillykke! Og nu sker der den blok. Hey, what's up, brother? My pop not cola. That's my god. Oh, no. Jeg glæder mig til at se den her video, Migo.
Vi har jo så gemt dem. Det virker ikke. Er du klar? Nu taber vi, Viggo. Er du klar? Nu taber vi. Mwah, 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 mwah. Hvad? Ja, jeg er ikke gay. Du er gay sammen med Unova. Viggo, lad os bare lad være med at tale om gayerne. Hvad kaldte du mig? Viggo, kan du godt... Viggo, kan du godt sende her børnelister til? Der stikker lige en rød. Viggo, bare lige kom her. Viggo, bare lige kom. Viggo, bare lige kom udenfor. Og Viggo, bare se der. Viggo. Viggo, hvor skal vi gemme bodyen? Der er ikke nogen steder. Jeg har glemt det, Viggo. Jeg kommer. Lamunda hejder gemmer. Vi dør, Viggo. Jeg stikker ned og ramt. Nej, faktisk blev det tidsmanden. Viggo, gå ud, så finder han ham. Men jeg kan gøre det her. Viggo, prøv at se det her, Viggo. Jeg kan hygge sig med den her tissermand popper. Nej, det er jo easy til at spotte. Hvor skal vi gemme? Hvor skal vi? Vi gemmer ham i the bushes. Gemmer ham in the bushes. Viggo, vil du? Nej, prøv lige at skubbe ham lidt mere ind. Nu kan vi heller ikke gemme... Vi kan ikke gemme flere lamunder i busken. Nå, har vi ikke puttet nogen her i? Jeg kender et sted, der er 2 lamuns. Jeg kender et sted, der er 2 lamuns. Sammen. De tager... Vi går til boller.
Viggo, er det okay at spørge din ass? Sammen med dit buddies venner. Men Viggo, så skrev Viggo, du gik op i der, så skrev du, at der var en dreng og en pige, der bollede deroppe i badeværelset. Du skrev på grund af, at der var en dreng og en pige, der bollede inde i badekarret. Når du skulle i hvad? Okay, lad os bare droppe det. Og lad os bare fokusere på vores lort. Lad os fokusere på vores lort. Du gik ind, du skulle i bad, men så du en dreng og en pige, de bollede, og så skrev du. Nu. La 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 la. Tog du mikrofonen på? Vi må bare se, der er tis i buskerne. Der er ikke rigtig nogen store, bare på ting oven på dem. Vi gør det indtil vi dør. Og når vi dør, så ender du den her video. Vi går på lige at tage mikrofonen på og sige, når vi dør, så ender jeg den her video. Sig det. Okay, når vi dør, ikke, så ender jeg den her video. Okay. Hvor lang tid er der gået af den? Okay, vi ses alle sammen. Indtil næste video.